Døden er uundgåelig, så vi kan lige så godt forholde os til den. Det mener den ene af mine 2 gæster i hvert fald. Psykolog Rikke Høsted, velkommen til dig. Tak. Du har skrevet 3 bøger, hvoraf den her Mindebogen er den ene. De 2 andre hedder Med kærlig hilsen og Sovebogen, og dem vender vi tilbage til. Men jeg vil også gerne byde velkommen til dig, Lene Winther. Tak. Du har nemlig haft rigtig stor gavn af netop denne her Mindebogen. For 14 år siden, der døde din far af sygdommen Alzheimers. Og prøv lige at fortælle mig, hvad var det for et minde om ham, der stod tilbage, efter I har været igennem sådan et sygdomsforløb med ham? Det var et meget fragmenteret billede af min far, fordi han jo i løbet af de 9 år, hvor han levede med Alzheimers, mistede sin personlighed jo gradvist. Så der var mindre og mindre tilbage af ham. Hvad huskede du om ham på det tidspunkt? Altså ved hans død, så mindedes jeg jo mest det pinefulde ved at se ham sidde uden sprog og med ble på et plejehjem. Så det var meget svært for mig at holde fast i noget konkret billede, eller et fint, godt minde af den fantastiske person, han jo havde været, før han blev syg. Din fars sygdomsforløb, det spændte over 9 år, men før det, der har du haft masser af år sammen med ham, hvor han var glad og frisk. Hvordan kan det så være, at det var det her triste billede, der var det, der hang fast? Altså, jeg tror som pårørende til sådan en type sygdom, i hvert fald en sygdom, når der er, uanset hvilket sygdomsforløb, men i hvert fald når det er over så mange år, så bliver man en del af det forløb, og det er utrolig svært at erindre alt det gode og fine, der har været. Og det er noget, som jeg vil sige, at nu med bogen henter min nærmeste familie og jeg det her frem igen. Ja, fordi du har jo i hvert fald udfyldt store dele af den her bog, der hedder Mindebogen. Og hvis vi nu lige prøver at slå op her, så en af de allerførste sider, for eksempel jeg kan slå rigtigt op her. Det kan også være, at du skal sige til, Rikke, her. Er vi på den rigtige side? Det er simpelthen bogens allerførste side her. Ja. Det var i hvert fald en side, som var rigtig god for dig at udfylde. Hvorfor var det? Altså, man bliver bedt om at skrive personens navn. Det er jo ganske simpelt. Jamen, det var også meget overraskende for mig, at den reaktion, der fulgte med at skrive Erling Winther, som var hans navn, at der var knyttet så meget følelsesmæssigt til det at skrive det navn. Hvad skete der for dig, da du gjorde det? Jamen, det der skete, det var, at jamen, det var jo min far. Det var jo personen bag det her lange, seje sygdomsforløb, som pludselig stod lyslevende frem og insisterede på en eller anden måde på at få lov at være med her. Så det var det at skrive det, der på en måde satte det i gang. Og altså, det var med tårer. Jamen, det var, at jeg følelsesmæssigt havde en reaktion på det. Ja. Og det var en meget fin reaktion. Der er også en anden side, jeg har noteret mig, at vi skal slå om på, og den er på side 38. Nu skal vi se her. Jeg skulle nok have sat nogle mærker i her, så vi hurtigere kunne komme derom til. Men den side, den hedder altså Fest. Ja. Og det er noget af det, som kom frem om din far, at han var rigtig glad for fester. Jo, det var netop noget af det, jeg undervejs i bogen jo blev mere og mere klar over, hvor levende et menneske han var. Ja. Og det var noget af det, der var gledet allermest i baggrunden, kan man sige, under det her Alzheimers forløb. Så jeg fik virkelig genlevet mange af de fester, vi havde haft, også hvor jeg selv var ganske lille, op igennem min opvækst. Og da du udfyldte den her side, der var der jo faktisk en episode, som kun gik et år tilbage, inden han døde, som lige pludselig kom frem. Ja. Hvad var det for en episode? Jamen det, der sker undervejs, det er jo, at jeg henter fotos og sætter ind i bogen, og mindes og skriver om, jamen, på hvilken måde han holder af at feste. Og så pludselig så slår det mig, at 1 år før han dør, der var jeg på plejehjem og besøgte ham, som så mange gange. Og lige netop den her dag, der tog han min hånd og ville ligesom op og stå. Og det, jeg hævde fat i, det var, at selvfølgelig skulle vi danse. Og jeg skulle nynne en melodi ind i hans ører. Og jamen, så blev ringen på en måde sluttet, at jamen, jeg fik i hvert fald genopdaget, at selv der i det allermest triste og svære, der var altså også min far. En lille rest i hvert fald tilbage. Nu hvor du så har været igennem mange af de sider, der er i den her bog, som man kan udfylde, hvad er det så for et billede, der står tilbage af din far i dag? Jamen, det er et meget lyslevende billede. Jeg har jo nærmest følt ham fysisk være til stede undervejs, hvor jeg har hentet minder frem. Han står der, som han var dengang? Han står som den person, han var, og jeg vil sige, at han står et meget nuanceret lys. Og det er noget meget, meget fint ved bogen, fordi det netop også
tager fat i, men hvad var han ikke så god til? Det er ikke kun den rosenrøde side. Jeg synes, det var enormt fint at få ham placeret som det hele menneske, han var. Med alle facetter, også når han var besværlig. En besværlig mand. Ja, en markant person. Rikke Høgstad, jeg kunne forestille mig, at du må være stolt, når du sidder og hører, at en bog, du har lavet, kan bringe de her følelser frem hos Lene. Det er jeg også. Jeg er stolt, og jeg er rigtig, rigtig glad for at høre om, når Lene fortæller om, hvordan hun har fået skabt et levende billede af sin far igen, fordi det er i høj grad ønsket med bogen, at hjælpe folk til at gøre deres døde, som Benny Andersen kalder sprældøde, så at vi kan få mulighed for at erindre dem og huske alt det, vi har lært af dem, og alt det, de har betydet. Ja. Så bliver jeg rigtig glad for at høre. Hvor kom ideen til den her bog fra? Jeg ved, der var nogle børn involveret. Ja, jeg har arbejdet som rådgiver i Kræftens Bekæmpelse og mødt mange børn og unge, der har mistet en forælder. Og de fortalte flerstemmigt om, hvor svært det var, at man ikke længere talte om den døde forældre, og hvor bange de var for at glemme. Der var nogle af dem, der simpelthen gik og brugte det meste af deres koncentration på at prøve at holde fast i mindet om, hvem mor var. Og det gav mig ideen til at lave en mindebog for børn tilbage i 2005 til minde om, som er sådan en form for huskebog, hvor børnene blev hjulpet til at fortælle historien om deres forældre. Og så har jeg så i årene siden fået mange opfordringer af voksne til at lave en tilsvarende bog til voksne. Og det er så det, jeg har gjort sammen med min dygtige illustrator, en dygtig fotograf, har prøvet at komme med vores bud på, hvordan man kan fortælle slægtshistorie, hvordan man kan fortælle historien om sin afdøde forældre eller ægtefælle. Ja, det er jo ikke kun én bog, der er kommet ud af det, for der er også kommet den, der hedder Sorgbogen, og så den, der hedder Med kærlig hilsen. Hvis vi lige tager fat i Sorgbogen, hvordan er den så anderledes end Mindebogen? Ja, men hvor Mindebogen handler om den person, man har mistet, så er fokus i Sorgbogen på den, der sørger. Og det er egentlig uanset, om det så er et spædbarn, man har mistet, eller om det er familiens ældste medlem, man har mistet, så vil man have behov for, eller vil nogen kunne have stor glæde af, at få mulighed for at være i den sorg. Hvor man kan sige, at Mindebogen, der fortæller man om den døde, så i Sorgbogen, så er det ens egen proces, men selvfølgelig i relation til den, man har mistet. Så derfor har man mulighed for at igen gøre sig den opdagelse, hvordan er den person stadigvæk med mig, jeg har mistet? Hvordan er han stadigvæk med i min hverdag? Hvordan er det ufødte barn, der måske ligefrem led vuggedøden i min mave? Hvordan er det blevet en del af mit liv, og hvordan bærer jeg det liv med mig igennem, også ind i fremtiden? Og den sidste, den hedder Med kærlig hilsen, og det handler jo altså om, at hvis man selv er i den situation, hvor man måske skal herfra inden for en overskuelig fremtid, så kan man gå i gang med at udfylde den her bog. Jeg kunne godt lige tænke mig at spørge her til sidst, Lene, er det hårdt at udfylde den her bog, når man sidder der og skal hive alle de her gamle følelser frem? Det er utrolig livsbekræftende. Lige præcis fordi, at man jo får pustet liv i den person, som har været så langt gemt væk. Så man skal ikke være bange for at gå i gang med det? Absolut ikke. Det er en meget kærlig bog, og spørgsmålene er nogen, der vil noget, men på en meget kærlig og fin måde. Så man får vagt alle sine sanser undervejs, og det er en meget kreativ proces. Det lyder som om, det har været rigtig givetigt for dig i hvert fald. Utrolig givetigt. Ja. Lene Winther og også Rikke Høgstad, I skal have tusind tak for jeres besøg. Tak.